så tror jeg faktisk kommer. Og det er fantastisk. Nu glider den ned her. Og skru Mustang. Fantastisk. Kan vi lige få en udtalelse? Er det fedt? Ja, så fedt det er. Vi kører bare nedad. Vi kører bare skarpe ting. Og den tager der på. Super. Skal du med ned? Nej. Vi tager lige. Ja. Det er godt. Store Mustang er fag.